for at stoppe på ruten hos Sanne i Middelfart. Mine forventninger til Sanne... Det er jo mad. Om jeg er sulten. Min rigtige mand er altid sulten. Det er et dumt spørgsmål. Den tager vi lige igen der. Shit, mand. Hej. Hej, hej. Hvad er det bedste, du kan finde til mig? Jamen, jeg har jo sådan noget som dagens ret, jo. Det har jeg hver dag. Dagens ret? Mm. Hvad er dagens ret? I dag er det flæskesteg med sovs og kartofler. Dagens ret? Ikke noget, jeg får så tit. Jamen, selvfølgelig. Det tager ja, vi da. Det gør vi. Tak for det. Og du vil spise det her med mig, ikke? Jo, selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er jo ikke grillmad, men flæskesteg kan man altid spise. Nej, små puder. Det er min lille røv. Hallo. Ja. Hjemmelavet sovs, der bare smager af... Jeg kan ikke sætte en finger på den her sovs. Kartoflerne er godt kogt, så der er heller ikke noget at sætte en finger på der. Nej. Nå. Jeg er fandme i risen, der sidder her, mand. Så er det kødet tid, der. Saltet, syltet, nyt og gammelt, smager rigtig godt. Jeg må skulle sige, det er nok bedre end min mors mad, for det var ikke min mor, der lavede mad derhjemme. Det var min far. Men det er sgu også bedre end hans der. Det smager af Sandes gyldne saft. Selvfølgelig. Mors lille missesaft. Den skulle du da prøve. Oha. Han er sjov. Det her, jo. Sidste appetitende vækkende bid. Oha. Det der tager jeg som pynt. Man spiser ikke alt pynt. Da sidste bid er kommet ned, så er der plads til en lille ting mere. Jeg tror, der er plads. Jeg kunne nok godt lige tage en lille ting mere. Bare en lille ting. Jamen, Nå. Der er stadig en smule sult i mig. Ja. Så... Kan du finde en lille ting mere til mig? Ja, det kan jeg. Der er noget, der hedder en dagens frækkert. Den skulle du da prøve. Da hun siger en lille frækkert, så tænker jeg jo... Skal far her med ude bagved ordensæren? Dagens frækkert, hvad er det? Det er en hotdog. En ristet hotdog med Sandes fløde løg. Lille frækkert. Dagens frækkert. Ja. Selvfølgelig. Ja, det prøver vi. Ja, tak. Oh. Dagens frækkert. Ja. Så, og en dagens frækker til dig. Uha. Værsgo. Tak for det. Det ser også ud til at være frækt. Det er okay. En god kombination af blød løg. God stærk sennep. En rigtig god ketchup.
De bløde løg gør i hvert fald mine bløde løg ekstra bløde. Sande skal have. Tak for mad, Sande. Ja, velbekomme, den. God dag til jer. Og du blev mæt? Ja, tak. Top karakter. Jamen, den her lille frækkert, den gjorde rigtig mange ting ved det her. Ellers havde jeg nok lagt de første fem. Men nummer 6 kommer med den lille frækkert. Anden stop på ruten. Banjos. Min forventning er, at jeg håber, at jeg kan blive mæt her. Jeg har ingen idé om, hvad det er for et sted. Jeg ligger fandme også ude på Langtønskis marker. Hej. Hej, hej. Hvad siger du til det? Jeg kommer ind på Banjos og bliver mødt af en frisk ung mand. Det ser super godt ud. Hvad er det bedste, du kan præsentere mig for? Vi er ved at prøve at introducere en ny hotdog. En kæmpe hotdog, ja. Med de store pølser og så med lidt ribbe ind i. Så jeg skal være prøveklud for ham. Så det går jeg da gerne med til. Kunne du tænke dig at prøve at være med i det forsøg? Jamen gerne. Ved du hvad det laver jeg til dig? Jeg kommer lige med det til dig. Tusind tak for det. Fornemt. Således. Velbekomme. Tak for det. Vi glæder os til at høre, hvad du synes om den. Ja. Det her motherfucker svin kommer ned foran mig. Det er jo ligesom at se okker i himlen igen. Jamen, der er jo kæmpe brød først og fremmest. Så er der en pølse, der smager af. Så er der sylteagurker, sennep, jamen, der er jo alt, hvad jeg beder om. Mm. Jeg sætter tænderne i den her pølse. Ja tak. Størrelsen er helt sin voksen mand. Sidst jeg så lang pølse, der kiggede jeg ned mig selv. Jamen, pølsen er skide god. Jeg er nødt til at tage pølsen ud for at få smagen i pølsen for sig selv, uden sylteagurker, uden det her brød, uden det her sennep. Men bare for at få den rene smagsoplevelse i pølsen, for den var exceptionel. Jamen, det er skide godt, det her. Jeg er nødt til at smage pølsen for sig selv også. Ja, det er en orgasme i munden. Pomfritterne smager også skide godt. Altså, det var klasse, det her. Ej. Det er sgu sjældent, det her sker. Første gang i Aarhus. Lange, lange tid. Det er aldrig sket før, at jeg har givet op. Men det her, det var en portion. Udover det sædvanlige. Jeg kunne ikke spise op. Jeg kan ikke mere. Jeg er færdig. Jeg overgiver mig. Jeg overgiver mig.
Så tæt på mål, men kan jeg ikke få mere ned. Nej. Hvad synes du til det? Det var rigtig godt. Jeg må blive tabt på det sidste. Jeg ligger lige en håndfuld. Det var mætten. Du var tilfreds. Er det noget, du synes, at vi kunne... Det gik stadig så godt køre ind med. Ved du hvad? Hvad hedder sådan en fætter? Den kommer lige nøjagtigt til at hedde Dennis. Det har du lige bestemt. Du er eksperten, og den får du. Det er den anden verden. Tak for det. Det er også, der siger tak. God dag til jer, og tak for mad. Velbekomme, og god tur. Jo, tak. Han opkalder hotdoggen efter mig. En ægte Dennis. Benjo skal have. God tur. Jo, tak. Hej. Hej. Ja. Top karakter. Hvorfor 6 remouladeklatter? Nok for at det smagte skide godt. Det var en super god service. Prisen er også derefter. Og selvfølgelig navnet. Kredstop på ruten Marslev Grillcafé. Det er egentlig en smule sjov. Jeg har jo egentlig været her før. Jeg lavede jo en lille banger for et par år siden sammen med Spørg Kasper. Men jeg har jo ikke spist herinde, så det skal jo prøves. Nu er det jo tredje stop på ruten, så den her den er ved at være godt fyldt. Så ja, vi må jo forsøge. Goddag. Jo. Hvad kan vi gøre for dig? Jamen jeg er sulten, så. Hvad kan du byde mig? Så har vi sådan noget hjemmelavet pulled pork, jo. Pulled pork? Ja. Pulled pork, vil jeg gøre. Jamen, hvorfor ikke? Det er det, vi gør. Jamen, jeg har prøvet pulled pork. Dork pulled pork. And. Stadig eget fedt. Det var skide godt. Tak for det. Ja. Tag plads. Takker. Ja. Burgeren kommer ned foran mig. Det ser godt ud. Men der ligger sådan noget at flyde over i den ene side. Der får mig til at tænke på en, der har pisset på tallerkenen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal mene til det der. Altså... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Sådan helt alvorligt. Jeg kan ikke svare på, hvad det der flydende stof er. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er ikke positiv over det. Det er jo ikke appetitvækkende. Det er ikke appetitvækkende. Jamen, jeg prøver at fange en pomfrit med min gaffel. Pomfritterne er jo næsten lige så hårdt som, ja, som tallerkenen, den er serveret på. Så det er sørgeligt.
de er i hvert fald stegt 20 minutter for længe i frityren. Mm. Meget, meget crunchy. Altså, det smager ikke af noget. Det er det nogen, der er vild med. Jeg er ikke fan af dem. Jeg kommer. Folk ved, jeg kommer. Og så serverer de sådan noget lort. Det er sjældent, jeg møder på Britta, der er kedelig og en verden. Men lad os kigge på det her. Pulled pork. Kødet ser jo fornuftigt ud. Jamen, burgerbollen smagte fornuft. Det er kedeligt, men fornuftigt. Kødet kunne jeg ikke spise. Det kan ikke lade sig godt. Men det er jo trist, der man ser frem til grillmad, og så får noget fritter rundt, der er så kedeligt, at jeg hellere ville sidde og spille ludo med lillemor derhjemme. Det var meget, meget, meget saltet. Det er sjovt, det her. Jeg er ikke forarvet. Jeg er virkelig skuffet over grillbaren her. Altså, jeg er virkelig ked af, at folk tager hertil og spiser her. Det går ondt. Det går ondt i sjælen, at de sværer noget lort. Det går ondt på mig som dansker at komme ind et sted, hvor en dansk nationalret vil jo kalde grillbaren. Men her vil jeg ikke kalde mig dansker, hvis jeg gik ind igen. Jeg ender med ikke at spise det, ja. For jeg synes ikke, det smagte noget som helst. Det var ikke værd at spise. Jeg er stadig sulten. Jeg er nødt til at køre forbi et eller andet sted. Bare hjem her nu fra. Jeg tror, vi kører tilbage. Lad os køre tilbage. Til de andre to fornuftige steder. Tak for den her gang. Det var slet. Du er velkommen en anden gang. Tak. God weekend. Lige måde. Marslev Grill skal have. Værsgo. 0 remoladeklatter. Hvorfor 0? Der var ikke noget. Der var værd at give en remoladeklat for. Jeg er skuffet over, hvordan fanden man kan kalde det her en grillbar.